Men er det den der, I har fået, eller er det... Nej, jeg har faktisk fået den her. Okay. Altså, vil du smage? Nej, det er rigtigt. Må jeg lige skide søde? Jeg ved, at du ved, hvad du laver i køkkenet. Så fyr den af. Jeg skal gøre den bedste. Klaus, fornøjelse. Kæmpe fornøjelse. Kæmpe. Min lige ven, Klaus. Vi ses, ikke? I må lave sådan en medisterdate en dag. Ja, vi skal have en medisterdate, altså, det er helt sikkert. Nå, du skal næsten ind og stå i midten, Thomas. Ja, det synes jeg da også. Velkommen til. Vi prøver stadig lige at trække vejret nogenlunde. Ja. Og du var jo... Om det kun er festivalen, eller om det er chilien, der har gjort det helt store. Jeg tror, det er sådan en blanding. Ja. Men du siger det selv før, ikke? Altså sådan en chili på dag 3 på festivalen, ikke? Det er ikke lige til højrebenen, vil jeg sige. Thomas, jeg tror faktisk, du var den allerførste gæst, jeg nogensinde havde med i køkkenet. Ja, jeg kan ikke huske, det var en af de første. Hvor vi lavede krebinetter, og de blev faktisk sindssygt gode. Det gjorde de, de blev sindssygt gode. Ja, lige præcis, de blev sindssygt gode. Ja. Og i dag der har vi jo alle mulige mærkelige råvarer med, og vi synes jo egentlig lidt, vi har jo nogle idéer, men altså, hvad er du til? Er du meget til seafood? Er du meget til rødt kød? Nej, ikke så meget til seafood, faktisk. Ikke så meget, nej. Godt. Altså, jeg har lidt sådan en, jeg kan ikke lide fisk, men det kan jeg jo egentlig godt, fordi jeg spiser sushi. Ja. Og lige snart det er lækker tilberedt, så kan jeg også godt lide det. Ja. Men det er bare minderne om fisk, der har været fuldstændig ødelagt, når det var til, altså, som det var før i tiden, før der kom ordentlige kokke til. Ja. Og man først har fået fisk, der smager rigtig af fisk, så er man kureret for en periode, så kan man ikke have det mere. Men så er det også derfor, jeg er blevet homoseksuel. Vi stod lidt og snakkede om at lave en trøffelburger med noget wagyu-kød i midten. Sådan en lille slider. Altså, det lyder luksus-festivalmad. Det lyder meget godt, ikke? Ja, det gør det. Men er det den vej, vi skal gå så? Det synes jeg. Fedt, jamen, og det er jo egentlig bare, at vi skal starte lidt kød af. Vi skal starte lidt kød af. Jeg begynder at finde bare lidt fedt i den her. Mayo og lidt på den. Men Thomas, hvad render du og laver i øjeblikket? Jeg går vinter, hvis man kan sige det sammen. Ja. Der plejer jo at være vild med dans i efteråret. Ja. Og det venter jeg jo spændt på, om det kommer igen. Jamen, det gør det vel, ikke? Det tænker jeg da. Ja. Men altså, man ved jo aldrig, om man er med. Nej. Eller om de har fundet en yngre model. Nej. Det ved man selvfølgelig ikke. Hvor mange gange er det, du har vundet? Tre gange. På 17 år. Det er da en meget god procent, ja, altså. Ja. Det er den bedste i hvert fald. Ja. Er det det? Ej, det er mig, der vi har været med flest gange i hvert fald. Det er også hårdere, når I skal danse med de her kendisser og hvad det ellers er. Bliver de ikke altid overrasket over, hvor hårdt det er? Jo, både fysisk, men bestemt også altså psykisk, fordi det er så hårdt, det der med at skulle præstere. Ja, og så har man det i en uge, og så starter vi helt forfra. Nu er jeg lige blevet god til noget, og så starter vi forfra igen. Ikke? Og i starten er det sjældent, man kan bruge noget af det, man egentlig lige har lært. Så det er forfra. Okay. Som jeg husker det, så er du faktisk ret skarp i et køkken, var du ikke det? Altså... Over gennemsnittet i hvert fald. Jeg kender mange, der er dårligere end til mig. Ja, okay. Hvad er favoritten? Favoritretten? Jamen, det er det jo sådan noget krebinetter. Ja, okay. Studerter gulerødder, eller også tarteletter med studerter gulerødder også virkelig. Ja, okay. Ikke så meget seafood, men ellers... Nej, klar. Vi går også op og får en god tartelet den anden, ikke? De har simpelthen... På Skanderborg har man jo så designet mega tarteletten. Ja, jeg så godt skiltet. Vi bliver nødt til at prøve det. Og var det besøget værd? Ja. Okay. Det synes jeg faktisk, det var. Det var en ordentlig balje. Det var ikke elegant, jo. Nej. Men det var godt. I den midtjyske lufthavn, Karup, jeg kan ikke engang, hvad den hedder, Midtjyllands lufthavn, der var også et skilt med tarteletter, men de hed bare jyske cupcakes. Ej, det er godt. Det er fandme godt. Okay, det er stort. Men Thomas, vil du ikke have lov til at tænke bare, at det skal svitses af? Ja. 2 minutter på hver side eller sådan noget? Yes. Og hvad har vi ellers så sjov på lader, der skal? Bare køre begge to. Ja. Og skal det have lidt salt og peber og sådan noget, eller det bruger man ikke på? Det tænker jeg, der er lidt salt der, peber. Det bruger vi ikke. Nej, det bruger vi ikke. Nej. Så har vi lidt trøffelmajo, der er i gang med der. Trøffelmajo her, ikke? Og er der nogle urter, du står og tænker, der skal i? Der er noget purløg, noget koriander, noget estragon, noget karse. Ej, kunne man køre noget koriander sådan lidt? Eller det helt... Har du hørt noget med koriander og trøffel før? Jeg stod bare lige og tænkte over den. Jeg har aldrig prøvet det. Og jeg ville heller ikke have gættet på det selv, så derfor skal vi vel prøve det. Skal vi prøve det? Ja. Det må være det eneste rigtige argument, ikke? Det er jo noget, der virkelig deler vandene. Ja, gang koriander, ikke? Ja, jeg kan godt forstå det, når folk kommer til Indien der, ikke? Og bare får sådan en lysk håndfuld på alt, hvad der er, så, ikke? Ja. Thomas, hvad har du været inde og se her på festivalen? I går så jeg blandt andet
Martin Brygmann og vennerne. Ja, hvordan var det? Ja, det var rigtig sjovt. Det var alle de gode gamle. Altså Martin Brygmann sang, ikke? Læg sig klatten og det brune punktum og sådan noget. Ej, hvor fedt. Og så videre Stine Bramsen og Fyr Flamme og Benjamin Hauer og familien. Ja. Og, altså, det var... Men og i dag, for synes jeg bare, der er så meget, jeg gerne vil se, og de overlapper hinanden. Så ja. Det, det er sådan noget med at løbe frem og tilbage. Det er svært. Inden festivalstress, ikke? Ja. Koriander og trøffel, den er, jeg er meget, meget spændt på det. Ja. Hvordan det lige kommer til at blive. Altså, jeg har ikke smagt den før, men jeg tænkte bare, at det var anderledes. Jeg synes, det bliver, jeg tror, København bliver plastret til i trøffler og koriander nu. Ja. Det bliver det helt store. Altså. Det er sgu da meget godt ud, det der. Thomas, vil du ikke tage dem af, så, og så skal vi lige stikke de der boller? Ja, så tager vi... Den er meget rød, den er ikke? Meget rød. Den er meget rød. Skal det egentlig hvile, altså... Ja, det skal det. Skal det lige så meget, ja, som almindeligt. Og specielt, når det skal, altså i en burger, ikke? Hvor den ikke, så du ikke får den der juice, der bare løber ud. Det tror jeg ikke virker. Så kommer vi lige dem der i. Hvad har du selv spist hernede på festivalen? Jeg fik en virkelig god wrap. Altså, det smagte noget, og, altså bare med bønner og ris. Ja. Jeg synes faktisk, kvaliteten her i forhold til Roskilde Festival, og hvad der er sat, så synes jeg faktisk, den er ret høj af mad, ikke? Ja. I går var... Man tager slet ikke sige det med sådan en China box. Du kørte simpelthen en China box i går. Og der, altså, okay. Det var ikke Kai, de havde brugt til at få den gule farve frem med. Men det kan altså også noget en gang imellem sådan en gang China box der. Ja. Ja, men det er et produkt der svinger lidt i kvalitet. Ja. Det er sådan. Det skulle bare gå hurtigt, og det var tættest på. Ja, men det altså ja. Det er lidt smørgård, men aldrig galt i byen. Nej, det er det. Jeg glæder mig altså ret meget til at smage det her. Det må jeg altså også sige. Så hvad skal vi have i den? Er det bare udelukkende? Er du til rødløg? Nej, jeg tænker, er det lidt syltet rødløg? Ja, så kør. I ser helt skræmt ud. Nej. Er det derfor, vi har stillet? Jeg sidder lidt ramt af det chili der, må jeg altså aldrig erkende. Jeg sidder lidt helt... Det kan man ikke se på dig. Nej, okay. Altid noget. Er du egentlig gift? Nej. Nej. Men i fast parforhold på 7 år. Ja. Okay. Og hvad laver han? Han bærer. Han er, hvad hedder det? Han vandt en stor bagedyst sidste år. Bærer. Og så har jeg testet meget derhjemme. Det var meget lækkert. Det var et meget hårdt år på hvad hedder det? På vægten. Ja, okay, på vægten. Ja. Det er altså også ret intenst. Du er ret dygtig, hvis du kan vinde det program, ikke? Ja, det altså jeg skulle ikke ind og lave kager. Det er det altså bedste, det er sådan altså smage, sammensætning af smage. Hans finalekage var inspireret Island, hvor han er fra, så han har lavet en maltmus og en appelsinmus. Dommeren havde aldrig smagt det før, og det smagte altså virkelig godt. En maltmus, det kan jeg heller ikke forestille mig. Det er lidt ligesom at putte koriander sammen med trøffel. Men hvad hedder det? Det er fordi, de har sådan en drink, de drikker, hvor det er altså malt og hvad hedder det? Og appelsin, sodavand. Ja, så det er simpelthen den her prøvet at replicate. Det var det. Nå, vildt nok. Jamen altså, så skal der jo bygge. Skal jeg skære lidt kød her? Ja. Og så synes jeg, skal vi ikke bytte plads, Thomas? Så kan du få lov til lige at bygge. Skal vi have noget bunden først? Altså, der eller hvad? Hvor er bunden? Den er de fire, der er bundet der. Og det der, det er trøffel mig, ikke? Oh, det ligner nærmest sådan en fed creme med utrolig meget vanilje. Rigtig god vanilje også. Altså. Og jo, den er rød, ikke? Men det er altså... Det må simpelthen ikke få mere, den der. Altså, det... Vil du putte kød i her, så kan du selv bestemme, hvor stor den skal være? Så. Må jeg give en lille smule salt? Ja, tak. Jeg tror godt, vi kan... Og så er det korianderen, og hvem vil du have? Rødløg? Og rødløg. Yes. Lad os gøre det. Ja, det er bare med kl. 5 her. Ja, det er det sgu. Det er festival, vi er på, ikke? Hvem er det så typisk derhjemme, der laver mad? Er det dig eller din kæreste? Det er typisk mig. Jeg har faktisk lige vundet en madkonkurrence. Nej, okay. Jo. Danmarks bedste hverdagsret. Jeg vandt uden at folk har smagt det, så det er jo rigtig fedt. Okay. Men folk skulle stemme. Det var Superbrugsen, der havde sådan... Ja. Simon Juhl var dommer. Ja. Vi var 3 grupper af 4. Og så skulle folk simpelthen bare gå ind og stemme. Og så var opskriften, så man kunne selv lave maden. Ja, okay. Og jeg lavede så en Asian-style boller i kaj med massamangkaj. Okay. Det lyder faktisk sindssygt godt. Det blev... Jeg var selv meget overrasket over, hvor godt det var. Ej, så jeg stikte lige der kødboller med masser af limesaft og fiskesauce og alt sådan noget. Altså, det var god syn. Det må vi sgu da lave en video en dag. Det lyder sindssygt nice. Det var, det var virkelig godt. Jeg har aldrig tænkt på boller og kaj på den måde, men rent faktisk at bruge rigtig kaj. Hvor meget tør vi af det her? Masser. Nu gør vi det, så kan vi lige så godt give den gas, ikke? Så skal man da være.
Det har jeg aldrig prøvet. Det er... Man kan ikke gøre det forkert, som rigtigt. Er det sådan der? Ja, det ser ret godt ud, det der. Det ser eddermame godt ud, det der. Ja, det ser ret godt ud, synes jeg. Altså, hvis det smager, som det ser ud, så er det... Nej, det vil jeg også sige. Det er... Så er det... Ikke hverdagsmad, som du ellers går og vinder konkurrencer i. Det er... Jeg synes sgu, de er rigtig, rigtig flotte. Jeg synes også godt. Jamen, skal vi ikke få samlet dem og simpelthen gå til den? Er det ikke bare med fingrene her, og så lad os gå til den? Kæft, det har været hyggeligt, du lige gør at bruge en halv time på lige at kigge forbi, mand. Det er også en rigtig spørg bolle, ikke? Ej, hvor smager godt. Det er lidt specielt, vi går i hænder i. Det er helt vildt specielt, men... Jamen, den kommer sent. Ja. Så hvis man... Det er sådan, man får ligesom flere smage. Du kan nærmest nå at nyde trøflen først, inden går i hænder og kommer og banker på, ikke? Altså, jeg kan faktisk godt lide det. Ja. Og så vil jeg faktisk ikke med trøffel. Men... Ej, okay. Og også bliver jeg spist meget mad i dag, synes jeg. Og vi stod her i 4-5 timer eller sådan noget. Men endnu en fucking hyggelig gæst. Ja, virkelig hyggelig. Og det er jo dejligt at se nogen, man kender, som kigger forbi igen. Tak fordi I gør sig med derhjemme. Og I kan selvfølgelig se alle Thomas' Insta, SoMe, ting og sager nede i beskrivelsen. Og så kan du lige skrive nedenfor, om du synes, det lyder som en god idé med eller uden koriander i sådan en burger her. Tak for den her gang. Hey.